Hej, det er så Grønne og Lykkes video om dobbelteffekt. Og dobbelteffekten er det er ligesom det fænomen, der sker for eksempel når en ambulance kommer kørende imod dig. Og ligesom der er vist på den her video her, hvor man kan se at ambulancen den kommer kørende imod den her detektor, som så er en mand. Og man kan så se at bølgelængder de bliver så presset længere sammen, tættere sammen om foran ambulancen, da den kører i den retning. Og det vil vi så lige forklare ved hjælp af de her ligninger her. Man kan se at når kilden den bevæger sig i en retning, der bringer den tættere på modtageren, så opfattes bølgerne som kortere end de bølger kilden afsendte. Og derfor så modtageren opfatter derfor en frekvens højere end kildens faktiske frekvens. Og det skal forstås med at når bølgelængden den bliver kortere, som man kan se hernede, når bølgelængden bliver kortere, så bliver der selvfølgelig mindre divideret med, man kan sige, og så bliver frekvensen højere. Og det modsatte, det sker så når at en kilde den bevæger sig i en retning, der bringer den længere væk fra modtageren, så vil bølgelængden blive længere, og derved så vil frekvensen blive væsentligt lavere end det den ambulancen i virkeligheden udsendte. Det var så det. Well.